Hej, tvilling! Så blev det februar måned. Jeg håber, du er spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og hvis du skal have budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video er til tvilling, sol, måne og ascendant. Og jeg vil altid anbefale at se din måne-ascendant-video, også fordi nogle måneder, der vil det altså resonere bedre, end dit soltegn gør. Du kan læse i teksten under videoen her og finde en udregner, så du kan finde ud, hvad du er i måne- eller ascendant-tegn. Og det er også her, du finder alle mine oplysninger. Det er her, at du finder links til de smykker, jeg har på, og de kort, jeg har brugt i videoen. Jeg har fået en masse skønne krystalsmykker hjem på lageret, og blandt andet det her lækre chakrasæt, hvor jeg både har øreringe og halskæde. Der var lige lidt længere. Jeg kan virkelig anbefale dig at tjekke mit website ud, spirit-box.dk. Når det så er sagt, så vil jeg altså også lige skynde mig at komme med en servicemeddelelse, for jeg holder nemlig flyttelukket den 3. til 8. februar. Så jeg er tilbage på kontoret igen den 9. februar, så har jeg forhåbentlig kommet på plads med alle tingene. Du skal bare sende mig en besked, og så vender jeg tilbage til dig lige så snart, at jeg er tilbage på kontoret, og så finder vi en tid til dig, så ingen panik over det. Når det så er sagt, så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med din læsning. Det er sådan, at budskabet til dig, kære tvilling, det er, at det er altså på tide, at der skal ske forandringer. Og forandringer kan være rigtig frygtsom for en tvilling. I hvert fald, når jeg sådan kigger, når jeg kigger på fremtidspositionen og ser på, hvad er det her skub, det gør ved dig, så bringer det angsten frem, spekulationerne frem, tankerne begynder at myldre sammen som en stor tordensky, og når de ni svær dukker op, det er det, vi kalder bekymringskortet. Du bekymrer dig rigtig meget. Og det er også den her trang til at kunne forudse. Trangen til at vide alting på forhånd. Og det kan man ikke gøre, når man begynder at gå nogle nye veje. Fordi så er alt uforudsigeligt. Det er uden for din komfortzone, fordi det er noget andet, end du har prøvet tidligere. Men der er et skønt ordsprog, der siger, og jeg tror, alle dem, der følger mig, de ved, jeg er vild med ordsprog. Der er et ordsprog, der hedder, hvis du vil have noget, du aldrig har haft før, må du gøre noget, du aldrig har gjort tidligere. Mm. Og det er nok i virkeligheden det, der skal være titlen på din video, kære tvilling, fordi forandringen skal der til, men forandringen skaber altså en lille smule kaos i dit inderste. Begynder du at tænke nyt, kaste ud i nye projekter, nye idéer, måske ovenikøbet begå dig med nogle andre mennesker i nogle andre kredse, end du har gjort tidligere, så vil du kunne mærke, hvordan energien den letter, og hvordan at du i virkeligheden begynder at lyse op. Og det her det er et spørgsmål om at tage lidt mere fat i dig selv, tage hånd om dig, og i virkeligheden tage dig selv i hånden og gå de her veje, som du brænder for, som du længtes for, og som giver mening ind i dit kredsløb. Du er i hvert fald lige nu på vippen til at tage et kæmpe skridt. Et kæmpe skridt, hvor du virkelig kan udvise din mod, din styrke. Men alt det her kommer også til at give dig blod på tanden,
til endnu mere. Kigger jeg på dit temakort, så får du de 6 bærere. Det er vækst. Du kan næsten se, vi har den lille dreng med hunden, og lige pludselig er tiden gået, og han er blevet voksen. Du kommer til at vokse af det her på alle planer. Du kommer til at stå stærkere i dig selv. Du vil få en større tillid til dig selv, til livet, men også en større tillid til dig selv dybt, dybt inde i dit hjerte. Der er tale om vækst her. Men væksten kommer først, når du tør at se din angst i øjnene. Angsten for forandring. Som lige nu niber dig lidt i rumpetten. Går jeg ned og kigger på det underbevidste plan, jamen så får du de 10 svær på hovedet. Jeg viser dig det ret vand, fordi det er, lidt nemmere. Lige nu afholder du dig selv i den her solopgang. Du afholder dig selv i at modtage solens stråler, og solen kommer med fornyelse. Lige nu der ligger du her, fuldstændig jævnet med jorden, skulle jeg til at sige. Lidt angstpladet. Du er lamslået og handlingslammet. Og når vi er handlingslammet, så er det enormt svært at bryde de her bånd, som gør, at vi kan tage de her forandringer. Og det er okay at blive ramt af angst. Men tag lige fat i dig selv og sig, hvad er det værste? Hvad er det værste, der kan ske ved, at jeg siger ja til det her? Eller at jeg går den her vej i stedet for den her vej? For tit og ofte er det luftkasteller, vores hoved får bygget op, der forhindrer os i at gøre noget andet, end det vores sjæl i virkeligheden ønsker. Og når jeg kigger på dit bevidsthedsplan, så er du der allerede, for du er allerede ved at række ud. Du er ved at tage små skridt mod de her forandringer. Det jeg blandt andet lægger mærke til, det er fuglen. Fuglen på toppen af mynten, som taler om frihed. Den her frihedsfølelse. Og nogle gange har vi mennesker bare en tendens til at proppe os selv ned i en kasse, vi slet ikke kan trække vejret i nogle rammer, vi ikke trives i. Så er det måske på tide, at du får kigget på dit liv og ser på, er du der, hvor du rigtig gerne vil være? Eller er der nogle tiltag, du er nødt til at foretage, for at du kan få det bedre? For du kan blive lige så glad som kvinden på billedet. Hun har den hvide kjole på, og hvid repræsenterer en ny begyndelse. Men for den her nye begyndelse kan ske, så kræver det, at du rækker ud. Hvad er det så, der venter dig på den anden side? Jamen altså, kigger vi ned i din bundkort, og bundkortet repræsenterer jo alt det, der er skjult, fordi det ligger i bunden. Det giver næsten sig selv. Og i bundkortet, der får du lykkehjulet. Lykkehjulet, som står for transformation. Og vi har kvinden i midten, som er dig. Også selvom du skulle sidde og være mand derude. Hun er ved at finde balancen i livet. Og hun er ved at finde ud af, hvad er det for en plads, hun har på lykkehjulet. Hvad er det for en plads, hun har her i livet. Og når hun ligesom får taget det her leap of faith, jamen så kommer bærernes S. Det er mere egenomsorg. Det er mere kærlighed. Der kan oven i købet være tale om flere relationer, om udvidelse af dit sociale netværk. Der kan være tale om en decideret kærlighedspartner her. Det vil være forskelligt for alle, for det er en generel læsning. Men det er i hvert fald noget omkring at kunne rumme og containe det følelsesmæssige i en langt højere grad, end det du gør og kan på nuværende tidspunkt. Lyder det ikke dejligt? Er det så ikke skide ligegyldigt, at du bare lige midlertidigt
får et lille panic attack. Det, jeg tror, de fleste mennesker har prøvet at være i svømmehallen og, og stået på et meters vippen og, og fået en lille smule sus i maven over, at det tør jeg nu at hoppe? Og så kommer man op på 3 meters vippen og tænker, shit, der er godt nok langt ned. Jeg tror lige, jeg går ned igen. Og, og nu taler jeg personlige erfaringer, fordi jeg er virkelig højdeskræk. Og 3 meter, det er virkelig langt. Men nogle gange er det et spørgsmål om at lige mærke det der sus i maven. Mærk angsten. Og jeg kan love dig for, når du har hoppet ud fra den her 3 meters vippe. Og er kommet ned i havnebassinet, så vil du føle dig så lettet. Og det kan godt være, at adrenalinen stadigvæk lige kigger ind i starten, men du vil være stolt af dig selv. Og det vil være begyndelsen på noget nyt. Det er blot et eksempel på, at det, den her panikfølelse, den her usikkerhed, som du mærker lige nu, den bliver du altså ikke ved med at mærke. Når jeg kigger på den overordnede energi for februar måned, så får du naren. Og naren taler jo lige præcis om at springe sine rammer og gøre noget nyt. Om at kaste sig ud i nye projekter. Vi har duerne, der springer op fra den her kasse, hvor lyset er tændt. Og duer repræsenterer kærligheden i dit liv, apropos at der altså er mere kærlighed på vej i din retning, hvis du tør at finde modet frem og gøre det, der lige nu er lidt farligt og lidt angstprovokerende. Og så, det har jeg ikke lagt mærke til tidligere, men faktisk ligger der 3 tarotkort nederst på kortet hernede, som taler om forudsigelser. Det kan godt være, at du ikke kan forudse situationen lige nu, men du skal nok genfinde kontrollen igen. Og vi har naren, som står der med hendes maske på og krummer det her tæppe omkring sin bare krop. Og når vi taler om nøgenhed, så taler vi også om det her med at være en lille smule blottet. Og det, vi bliver automatisk blottet, når vi er i vores sårbarhed. Og det er okay. Nogle gange er den måde, vi kan finde modet frem, det er ved at indgå fællesskaber. Ved at tage en god ven eller veninde i hånden og sige, kunne du ikke tænke dig at gøre det her sammen med mig? Hvis man ikke kan selv. Og det er okay at bede om hjælp undervejs. Og det, der er interessant, det er, at jeg synes egentlig lige, vi skal springe direkte til det gode råd, så slutter vi af med englebudskaberne bagefter, fordi at det gode råd, der får du den fjerneste port, arven. Og jeg sætter dem op mod hinanden, fordi den fjerneste port, arven, taler rigtig meget om, jamen, vi er alle sammen et produkt af vores forældre. Og vi kan vælge at gå i deres fodspor, eller vi kan vælge at bryde de her bånd. Og det er bestemt ikke nemt at bryde den her sociale arv. Men der er kun én, der kan tage beslutningen om, at vi går nogle andre veje. Og det er dig. Der er ingen andre, der kan tage den beslutning. Det er dig. Og det her, det er et spørgsmål om at finde et sted, hvor du kan få tryghed, og hvor du kan finde styrke i de mennesker, der er omkring dig. Så kig på dit netværk, og kig på, er det stabilt nok til mig? Så har vi, nu skal jeg lige se her engang, vi har porten. Det kan godt være lidt svært at se, men der er en port herinde bagved. Og vi har også porten heroppe bag ved naren, som taler om at åbne døren. Når man åbner en dør, så går man
ind til noget nyt. Det kan være et nyt projekt. Det kan være en ny vej. Det kan være det her med at kigge nogle nye mennesker i øjnene, eller kigge sig selv i øjnene med nye, på en ny måde. Sommersumaren, så er det på tide, at du finder drømmene frem. Finpudser dine drømme og kommer i gang med at forestille dig, hvad det er, du gerne vil have ud af det her liv. Hvad er det, der giver dig livskvalitet? Hvad er det, der giver dig kriller i maven, der gør, at livet er værd at leve? Er det at komme ud og opleve verden? Er det at spise noget lækkert mad? Er det at være i selskab med andre mennesker? Er det, når du dykker ned i de psykologiske faktorer og bliver stærkere mennesker og forstår dig selv bedre? Eller noget helt andet? Find ud af, hvad det er, der giver dig kriller i maven. Og ikke nødvendigvis på den lange bane, men i hvert fald lige nu. Og så start derfra. Så skal du se, så sker magien. Jeg håber ikke, at det er helt fransk, det jeg siger. Jeg vil altså også lige sige, at naren har kort nummer 1. Og når vi taler om etter, så taler vi altid om noget nyt, der skal til at starte. En ny begyndelse. Noget, der begynder at blomstre og spire. Utrolig smukt i øvrigt. Englene siger til dig. De siger tak. Lyt lige en gang. Englene siger tak. Tak fordi du er her. Tak fordi du prøver. Og tak fordi at du rummer dig selv. Så kast lige lidt kærlighed på dig, kære tvilling. De siger også, jeg ser ingen grænser. Apropos døren, der lige nu er lukket. Det er på tide at springe ud af dine faste rammer og gøre noget andet. Vend dit liv lidt på hovedet. Kom ud og have det lidt sjovt. Jeg ved godt, der er coronarestriktioner, men man kan have det sjovt på mange planer. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Så i gang med at fantasere, så skal du se, hvordan dit liv tager en forandring. Kære tvilling, tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid gerne en kommentar i kommentarfeltet og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!